for at se, om du overhovedet har behov for briller. Jeg synes, det er med sådan at se folk på gaden og sådan noget er lidt svært. Og altså, jeg kan ikke se, hvad der står op over det der øje. Jeg kan godt se, at det starter med A, og der er nogle P'er og sådan noget, men så er det ikke. Men det er rigtigt. P og D. Ja, og hvad mere? Og E og D. Ja. Er det 1 eller 2? Må jeg få det igen? Nej, det blev dårligere igen. Det blev dårligere. Ja. Er det bedst her? Ja, det er det godt. Skal jeg have briller? Ja. Er det min stil, det her? Ja, det vil jeg gerne. Du ser skræmt ud. Det gør det faktisk. Ja. Jeg hedder Fatima og kommer oprindeligt fra Somalia. Det er rigtig fint. Det er altså rigtig sjovt. Det ser rigtig sødt ud. Jeg er opvokset i Danmark, kom som 12-årig. Ude på Nørrebro faktisk en stor del af mit liv. Og har gået i skole her i Danmark for første gang i mit liv som 12-årig. Og har læst til 10. klasse, og så holdt jeg en lang pause. Og så flyttede jeg så til England og tog gymnasiet derfra. Og nu er du i gang med at uddanne dig til optiker? Det er jeg. Så jeg er i praktik her hos Thiele. Og jeg fik at vide, at jeg var den første praktikant med tørklæde på hos Thiele. Så det er jeg rigtig stolt over. Harry Potter gone really smart. Ej, det er fantastisk. Harry Potter? Ja, Harry Potter. Det kunne godt være. Hvordan tror du bliver set på i din hverdag, eller hvordan oplever du bliver set på? Altså, det er lidt forskelligt, men altså, nogle gange så føler jeg i hvert fald, at jeg bliver set på sådan lidt meget anderledes, sådan end hvad en almindelig dansker vil blive set på. Og det kan godt være både sjovt nogle gange, men også nogle gange lidt hårdt. Ja. Hvordan kunne det være sjovt? Altså, jeg synes det er skægt, når folk bliver overrasket over, at jeg kan tale dansk. Altså, jeg synes, det er rigtig, rigtig skægt. Altså, vi bor i Danmark, ikke? Ja. Altså, men det skulle være omvendt. Ja, at man undrede sig, når folk ikke kunne tale dansk. Lige præcis. At man siger, kan du ikke snakke dansk? Hvad skal vi gøre med det? Lige præcis, ikke? Hvor man, altså... Skal man over i noget, der er ikke så sort? Det er for sort? Ja, er det for sort til det? Hvad siger du? Er det for sort? Ej. Kan man ikke få sådan nogle let røde, grisefarvede briller her? Og du er nabo til Stefanskirken? Det er jeg. Her, når du er på arbejde, og også når du faktisk er derhjemme, der er ikke så langt. Nej, det er der ikke. Hvordan er det at være Stefanskirkens nabo? Det er faktisk ret fantastisk. Stefans Kirke ligger ved siden af os, og jeg har været til forskellige arrangementer hos Stefans Kirke, og blandt andet Ramadan-middagen, som I havde Ramadan. Og så synger jeg gospel hver torsdag. Det er rigtig stort. Det er stort. Det er stort. Og hvad med skal man? Jeg har altid været interesseret i øjne. Af en eller anden mærkelig grund, så har jeg været sådan meget interesseret i øjnene, hvordan de fungerer, og hvordan vi ser. Og sådan på det helt fysiske plan? Jamen altså på det helt fysiske plan, men også sådan bare generelt. Jeg tror bare, at man tiltrækker det, man udstråler. Og det som der er inde i sig selv i en. Og jeg tror mange, som måske føler den der mærkelige følelse af, hvordan skal vi håndtere, hvordan skal vi snakke med hende, eller hvordan skal vi tage hende seriøst. For eksempel her på mit arbejde, for eksempel, jeg er professionel studerende, optiker, men jeg kom ud for eksempel i begyndelsen, at folk sagde sådan, hvor kan vi ikke snakke med en anden? Altså du ved sådan, du kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor jeg ville tale med dem, og hvorfor jeg tog dem ind til synsrummet, og det var sådan lidt, kan du finde ud af det her, og har du gået i skole? Og, altså, der blev stillet rigtig mange mærkelige spørgsmål. Sådan. Og den så jeg, ja, det har, og jeg går egentlig, altså, det er jo lidt irriterende, hvis sådan noget spurgt. Ja, det er også lidt fornærmende. Lige præcis, men jeg tror, at folk kan mærke det,
At de kan mærke, at man har det godt med sig selv, og de kan mærke, at man vil det bedste for dem, og at man ikke er her for at stå til forsvar for sig selv. Eller noget. Altså, du ved, folk hjerter mærker hjerter, og øjnene ser, og alt bliver fortolket. Og så bliver hele kroppen mere rolig, tænker jeg. Altså, så har jeg det. Hvad med den her sådan... Det er fandme sådan rigtig store. Og jeg laver rigtig meget foreningsarbejde. Jeg arbejder for en forening, der hedder Tro i Harmoni. Og så andre grupper, som jeg så også samarbejder med. Jeg kan godt lide at lave projekter med folk, der vil aldrig mødes, hvis det ikke var for det projekt, altså hvis det ikke havde været for den aktivitet. Så jeg kan godt lide at bryde vægge og alle de tabuer, altså det der foregår i vores samfund med, at for eksempel muslimer og jøder ikke kan være sammen, eller altså det synes jeg ikke er i orden. Det er for store, ikke? Det er for store, det er faktisk farvegode. Ja, farver er rigtig gode. Det er min øjenfarve. Er det det? Eller sådan. Der er mange, der sådan siger, Fatima, må du egentlig godt komme ud på en café og sidde og hygge? Hvad gør du egentlig, når du hygger? Sådan, du ved, sådan, og så er det bare sådan lidt, at jamen, altså, jeg er jo et helt almindeligt menneske som dig. Jeg er sikker på, at de fleste ting, du gør, som du synes er hyggeligt, er også hyggeligt for mig. Ikke? Sådan, det er meget skægt at blive hørt, og så blive anset for noget, og så blive set, og så blive noget helt andet. Og der er så nogen, der har set så dårligt, så når du endelig har fået indstillet, så har de sagt, når du har taget af, så har de sagt, du er jo sort. Dog ikke endnu, men det er tæt på, det har været tæt på mange gange. Det er rigtigt. Så skulle du gå over til kontakten, du ser altså rigtig sød uden briller. Hvad med dig? Hvad skal du lave til jul? Til jul, min mor kommer fra England, og min søster kommer fra England, og så er jeg faktisk blevet inviteret af min danske veninde til at holde jul sammen med hende og hendes familie. Så det er det, jeg skal. Jeg skal holde en helt almindelig dansk jul på juleaften. Det er fantastisk. Det er virkelig dejligt. Har du prøvet det før? Jeg har prøvet det rigtig mange gange. Du har prøvet det rigtig mange gange før? Jeg har prøvet det mere, end jeg ikke har prøvet det. Så jeg er opvokset sammen med danske venner og har altid haft etnisk danske kreds. Og altid synes jul var enormt spændende. Og, hvad kan du bedst lide? Jeg elsker maden. Jeg elsker julemad. Og hvad hedder det, risengrød og alt det, der kommer med jul, det er fantastisk. Men jeg kan også godt lide pyntet og farverne og duften og